til Jimmy. Jimmy, jeg håber, du kan huske mig. Jeg er fra Filskov, og jeg slogs med dig og dine venner til idrætsdag i Filskov. Det må have været i Filskov, vi har været ude med skolen på et tidspunkt. I tog min kuglepen. Nå, men det jeg vil spørge er, om I ikke gider sende Renés autograf. Og jeg vil også spørge, om du vil komme sammen med mig, eller bare skrive sammen med mig. Ej, kærlig hilsen, Anita. Det er jo, altså... Det er jeg ked af, Anita, men det er nok lidt for sent for både dig og mig. Læste I dem nogensinde dengang? Nogle af dem. Altså, det her, det er jo... det er en brøkdel af, hvad der er, og hvor mange der kom. Det har altid heddet Jimmy og René. Ja. Der er lige været en, der sendte til René og Jimmy. Men jeg vil sige, det er sgu mig, der er i højskurs her. Kære Jimmy og René, jeg er en pige på 11 år, og er smadret vild med jeres sange. Og at I spiller så godt. Jeg har købt de 2 bånd med jer, og jeg vil også købe de andre, I spiller. Så har jeg 2 spørgsmål at stille jer. Kan I sende et foto af jer til mig? Og vil en eller jer, begge 2, være pennevenner med mig? Ja, det er en super sød tanke, jamen, det er at hun gerne vil det. PS, jeg skriver mange breve, især til jer. Kære Jimmy og René, jeg er en pige på 9 år, som hedder Lone. Jeg vil gerne have et billede af jer, så får I et billede af mig. Jeg har også alle bånd med jer. Jeg synes, I er gode. Her får I min adresse. Jamen, Lone, jeg er meget, meget ked af det, hvis jeg ikke har fået sendt et billede til dig. Det håber jeg, at vores managementbureau de har husket. Jeg må høre, det er jo stort det her. Altså, tusind tak. Ja, tusind tak for alle breve, og undskyld, hvis der er nogen, vi ikke har fået svaret, hvilket der med sikkerhed er. Det er jeg slet ikke i tvivl om. Det er ikke på grund af manglende vilje. Det er nok nærmere vores pladeselskab, der har vurderet, at vi lige skulle skånes lidt for det. Nu er det var en med, der kom sammen med mig. Du kan se, det er flest til mig. Du kan se det.